Velkommen til video nummer 9 om reaktionskinetik på Kemi A. Den her video den handler om andenordens reaktioner og kigger på hastighedsudtryk, udledet funktionsudtryk og på de grafiske fremstillinger for andenordens reaktioner. Og da det også er den sidste, der decideret handler bare om ordner, kigger vi også på nogle højere og andre typer af ordner. Men præcis ligesom med 0. og 1. ordens reaktioner, så starter vi med at kigge på, en øh, tilfældig reaktion, hvor vi har A og B og C, der bliver til D og E. Og pointen her, det er jo, at vi gerne vil finde hastighedsudtrykket, når man kigger decideret på anden Og hastighedsudtrykket generelt vil jo være en hastighedskonstant gange koncentrationen af vores reaktanter opløftet i ordnerne X, Y og Z. Og pointen er jo så, at når man undersøger, om det er en anden så kigger man på en af reaktanterne og holder alle de andre meget, meget høje, så de praktisk bliver konstante, og så kan man undersøge bare den ene, altså A. Så det vil sige, at hvis vi gør det, så vil hastighedsudtrykket for en anden ordensreaktion her være, at A selvfølgelig bliver opløftet i 2, og den her B i og C i z'ene, den vil vi så holde så konstant som muligt, så det betyder, at vi får et hastighedsudtryk, der ser sådan her ud, med en K-mærke, hvor den består af K og den her konstant værdi, som ligesom bliver opløst ind i den, og det er selvfølgelig en pointe, at hvis vi udelukkende arbejder med en reaktion, der kun har A som reaktant, så vil K og K mærke ligesom være det samme. Så med hastighedsudtryk på plads, så er vi klar til at prøve at finde et funktionsudtryk, sådan så vi kan få defineret noget, der er anden orden som hensyn til noget, vi rent faktisk kan måle, altså koncentrationen af det stof, vi kigger på, og reaktionstiden og vi har jo vores hastighedsudtryk, vi lige har udledt, og så har vi sådan det generelle hastighedsudtryk, nemlig at vi måler hastigheden ved at se på, hvor meget der forsvinder af over en bestemt tid. Og dem kan vi kombinere til at starte med, så vi ligesom får den her differentialkoefficient af koncentrationer af a med hensyn til t, det vil være minus k mærke gange a i anden. Og der kan det først være smart at rykke, man kan sige vores koncentrationer af a over på samme side, som vi ligesom har den her differentialkoefficient med, så vi dividerer med a i anden på begge sider. Det giver dette. Og så ser det ud til, at vi er klar til, at vi gerne vil integrere på begge sider med hensyn til t. Og hvis vi gør det, så får vi på højre siden rimelig straight, bar. vi kan sætte minus ud foran vores integration her. Og på venstre side, så får vi dette, og det som vi vil gøre ligesom i de forrige videoer, det er, at vi vil se på den her differentialkoefficient dA dt, som kortvarigt værende en brøk, fordi så kan vi se, at dt og dt ligesom går ud med hinanden. Og det er jo ikke helt legit, men det giver ligesom det rigtige resultat. Så det vil sige, så er vi faktisk klar til at have nogle integraler, hvor vi kan indsætte nogle grænser. Og øh, vores grænser her, det vil vi tage udgangspunkt i at sige, at med tiden, der vil vi gerne integrere fra tiden af 0, starttiden, til en eller anden ubestemt tid, t. Og øh, i det tidsinterval så må koncentrationen af, den må ligesom have en eller anden startværdi, når tiden er 0, den kalder vi a0, og så vil den have en eller anden ukendt værdi, a. Og så er vi så klar til at integrere. Her har vi 1 over a i anden, som er svaret til 1 over x i anden, som er lidt mere typisk, og hvis man integrerer det, så får man minus 1 over x, så det svarer til minus 1 over a, og så med vores grænser. Og her på højre siden, der har vi jo bare en konstant, vi integrerer, så det vil sige, at det giver konstanten gange det, vi integrerer med hensyn til her, det t. Og så kan vi se, at på begge sider af ligestegnene her, der har vi ligesom et minus, så vi kan lige starte med at sådan fjerne det, dividere med minus 1 på begge sider, om man vil. Og så kan vi indsætte vores grænser. Så det vil sige, at grænserne indsat, det bliver 1 over A minus 1 over A0 på venstre siden. Og her på højre siden, der får vi jo så K gange T, og så minus K gange 0, som bare er 0. Og nu har vi noget, der ser nice ud, for vi har både noget, hvor at vi har T og A til at stå for sig selv. Så vil vi lige rykke 1 over A0 over på højre siden ved at plusse den, så vi får et funktionsudtryk, der ser ud på denne her måde. Og der er når vi har jo ikke sådan, man kan sige, isoleret af, men vi har en over af, og det er sådan set godt nok. Hvis man gerne vil isolere af, så får man noget, der ser sådan her ud, men det vil vise sig sådan lidt senere, at det er ikke er særlig kønt og særlig anvendeligt. Så det her, det er det, vi vil bruge som funktionsudtrykket. Så med funktionsudtrykket på plads, så er vi klar til at lave regression, og kigger vi på funktionsudtrykket, så kan vi se, at surprise, ligesom med alle de andre ordner, så kan vi sørge med at lave lignende regression. Og det vi kigger på her, det vil være at sige 1 over a, den kan være y, og 1 over a 0, den kan være b, og så kan t svare til x, og den her k kan svare til a. Mega nice. Så lad os lige prøve det. Så hvis vi kigger på den her reaktion, hvor vi har ammoniumsyranat, der bliver omdannet til urea, så kan man blive givet følgende data, og så er spørgsmålet, kan vi vise, at det her det er en reaktion, der er anden orden med hensyn til ammoniumsyranaten? Ja, det kan vi godt. Det første, vi lige kan gøre, det var jo, at vores funktionsudtryk, det så jo sådan her ud. Så det vil sige, det vi gerne vil plotte, det er ligesom 1 over a med hensyn til t, og det er her, der har vi jo fået, hvad koncentrationen af a, som her er den her ammoniumsyronat, er. Så det er smart lige at regne ud, hvad er 1 over a. Så det gør vi lige her, og bemærker lige, at tage 1 over et eller andet tal x, det er det samme som rent skrivemæssigt, som at sige x i minus første. Så her har jeg lige bare skrevet ammoniumsyronat-koncentrationen i minus første og molær i minus første. Så disse værdier, dem kan vi plotte mod hinanden, sådan her. Det kan vi se på overskriften her, og der er også enheder og alle mulige nice ting. Og vi tegner en tendenslinje, og så får vi en R i anden værdi på den, som ser rimelig god ud. Den er meget tæt på 1, og man kan også bemærke, at sådan datapunkterne de ligger ikke sådan, øh, systematisk og slinger over eller under. Så det her det ser ganske godt ud, og det betyder, at vi kan oversætte linjen fra den her tendenslinje til vores funktionsudtryk, og vi kan dermed få nogle værdier på f.eks. k, som jeg bare har kaldt k og ikke k-mærke her, fordi det ligesom kun er en rektant og på en over A0. Og så kan man selvfølgelig regne ud, hvad A0 ligesom skulle være ved at flippe den her brygger, og så den skulle meget gerne svare til det, nogenlunde det, den målte værdi her. Ikke? Enheden for K i det her tilfælde, den kan vi finde ud af ved at kigge på det sådan hastighedsudtryk, vi sådan generelt har her, nemlig at hastigheden, som jo skal være molær per tidsenhed, som her er minutter, den får vi altså ved at gange vores hastighedskonstant med den her koncentration i anden. Så hvis det skal give noget, der er molær per minut, og vi ganger med noget, der er molær i anden, så må hastighedskonstantens enheder det må ligesom være 1 divideret med molær gange minutter. Så får man noget, der passer på den her måde. Hvis man har andre tidsenheder, så bliver det selvfølgelig det, så man måler sekunder, så er det jo sekunder i stedet for. Ikke? Men sådan her må man kunne gøre. Og det var jo sådan set sådan, man gør med anden Men der er lige et sjovt tilfælde, vi skal se på. Fordi hvis man arbejder med en reaktion, hvor man har to reaktanter, som begge to vil være af første orden, og de to reagerer i forholdet en til en, så kan man faktisk undersøge dem som om, at det var en anden reaktion, man kiggede på. Lad os lige prøve at se på det. Så hvis man nu tager sådan en sådan reaktion, det kunne så være, at man havde to a og to b som reagerer med C, og så bliver det D og E, så vil man jo have et hastigt der ser sådan her ud, hvis vi ligesom ved, at A og B er første orden. Og hvis de så har samme koncentration gennem hele reaktionsforløbet, så kan man jo sådan set forsimle det her udtryk, fordi så kan vi jo indsætte A på B's plads, om man vil, og så får man et hastigt udtryk, der ser sådan her ud. Det vil jo bare svare til, hvis C i sættene igen holdes konstant i reaktionen, at så får man faktisk noget, hvor man ligesom bare kunne tænke på, at det var som A i anden. Så det vil være et andet ordens udtryk i virkeligheden. Så det kan man sådan så godt undersøge på den her måde, som man har en reaktion, hvor man ligesom har sådan to reaktanter, så kan man samlet set kigge på dem som sådan en species. Og det er faktisk sådan det vi lige har gjort, fordi den reaktion, vi lige har kigget på, så det her ammoniumcyanat, man har, det er jo virkelig sådan en jonforbindelse, så det vil sige, når der står, at det bliver opløst i vand, så det der i virkeligheden sker, det er jo, at man får sådan to joner, og de to joner, de er begge to i reaktionen første orden, så det vil sige, de opfører sig sådan set på den her måde. Men som jeg lige viste, så kan man sagtens undersøge det på den her måde. Det er jo sådan set bare en matematisk finde, om man vil, at man gør det, og øh, ja begge de to metoder øh, eller sådan en måde at betragte det på, kan jo sådan set være rigtige man kan sige at den her til højre og nok lidt mere sådan kemisk korrekt, fordi når man har en jonforbindelse nede i vand, så ved vi så går det jo ligesom i opløsning og bliver til joner, og det er også mere sådan formelt kan man sige at så se på hvad er orden af de to joner men altså, det kan sagtens bruges som metode så det her det er den sidste video der handler om ordner deciderer så derfor vil jeg lige give et par ord med på vejen om højre og andre typer af ordner ud over 0. første og anden orden. Og man kan sige, en stor del af pointen med dem, hvis man har dem, det er i virkeligheden, at man gerne vil prøve at reducere ens hastighedsudtryk til noget, der bare er af 0. Det første eller anden orden. For som vi lige har set, så er de ligesom til at løse på nogle forholdsvis lige til metoder. Men det er fx muligt at have negative ordner, og det er noget, man vil have, hvis man arbejder med en inhibitor, og en inhibitor de indgår i hastighedsudtrykket, som man har. Og øh, det giver jo sådan set meget god mening, fordi hvis man har en hastighedsudtryk, og man har et eller andet med en negativ orden, så vil en øgning af det, som ligesom er en negativ orden, det vil jo sænke hastigheden her. Og det er jo præcis det, en inhibitor gør. Så inhibitorer, de kan give negative ordner. Man kan også have brøkordner. For eksempel kan man have en halv som her, og det er noget, der typisk opstår, hvis man har nogle reaktioner, hvor der steder i mekanismen er nogle lækede reaktioner. Og så hvis man sådan kigger på dem alle sammen og begynder at lægge dem sammen, så vil man kunne se, at der ligesom vil være sådan nogle halvordner eller tredjedelsordner. Så den kan man også godt have. Og endelig så kan man have i mange reaktioner, at de i virkeligheden er mere komplicerede, hvis man undersøger dem sådan over stor variation af tryk og temperatur og koncentration. Og hvis det er tilfældet, så kan man sagtens have nogle så komplicerede hastighedsudtryk, at de er svære at se på, men når man så man kan sige, zoomer lidt ind på et bestemt sådan tryktemperatur- eller koncentrationsområde, så kan man reducere dem præcis til nogle af de her sådan mere normale 0. det første og anden ordens reaktioner. Så det kunne være tilfældet her, at man ligesom har et lavt og et højt tryks hastighedsudtryk. Og så når man selvfølgelig er mellem dem, så er det mere kompliceret. Men det var hvad jeg havde at bringe i denne video. I den næste der ser vi videre på en anden type af metode til at bestemme reaktionsordner, hvor vi ser på halveringstider og initialhastighedsmetoder. Inden på gymnasiet der er der jo flere noter og quizzer og mange flere ting. Og et tak skal lyde til nogle Nordisk Fond, som har sponsoreret den her A-niveau-serie.